Hjernekirurgen Richard Malmros blotlagde den 15-årige drengs halspulsåre og sprøjtede kontrastvæsken ind i hans hjerne. Stoffet hed Torotrast. Det her, det er en lægeskandale af hidtil usete dimension. Hej mor. Det var godt, du kom. Han er fuld af selvbebrejdelser. Han sidder med alle de gamle journaler. Han kan jo ikke læse dem. Jeg kan ikke se det, der er forbandet ved det. Jeg kan ikke se noget. Løgn og fortielser. Hold kæft, hvor skal de komme op og køre? Det er jo en forfærdelig tanke. Hver gang vi har reddet en patient, har vi også lagt kimen til en cancer. Hvad sker der om 20 eller om 50 år? Jeg skulle have været præst. Hvis du vil uddanne dig til præst, så vil jeg godt kautionere for et lån, som jeg så vil indfri den dag, du bliver ordineret. Er det ikke mærkeligt? Når man som barn er så bevidst, at man er lykkelig. Hvorfor gemte du dig? Hvorfor skal vi bo i en kælder? Rikard, uforskyldt fattigdom er ingen skam. Tante? Ja? Hvis jeg nu i stedet for at blive præst, hellere vil være læge. Dr. Malmos, vi har kun Torotrast. Der var masser af advarsler mod Torotrast. Jeg tør ikke bruge Torotrast til en femårig pige. Kan du kende mig? Jeg prøver at finde en, der vil vise mig dyrehaven. Hvis du tager pøler med, så kommer jeg med smørbrød. Er det smørbrød? Ja, jeg troede godt nok, jeg havde noget, der var lidt mere spændende. Hvad med din veninde fra Kvinderegensen? Hvorfor må vi aldrig se hende? Fordi hun er en god ven og ikke nogen veninde. Tror du, jeg var gravid? Vi skal lige have taget røntgenbilledet. Se her, armen der er gået af, ikke? Skal vi have fat i den fjeder, der sidder herinde? Hvad der indsker, så skal du vide, at du har en kone og tre børn, der elsker dig. Den her forbandede muldvarp, der graver i kartoteket. Forstår du? Der er lige i lasten. Ja! Har de fået Torotrast? Det er bare ikke dem, de tror, de har fundet. Malmros? Ja? Skal vi to ikke være venner? Altid.